nøgen. Rasmus er overvejer. Har vi gerne. Bare i underbukser. Hallo, ses Rasmus. Vi beholder dit tøj, dit højdeblik væk. Ja, for fanden skal man også. Du skal bare lige vinde og danse på trappen. Bare lige gå ind og spørge, om ikke kan bestille en øl. Ja. Nej, det gør du ikke. Det gør du. Jo, det gør han. Vi beholder dit tøj bare rundt. Rasmus, det gør du ikke. Jo, selvfølgelig. Nej, det gør du fandme ikke. Jo. Rasmus, det gør du ikke. Nej. Nej, hvor fedt. Han stiller sig bare. Gør det ikke. Jo. Ej, hvad skete der? Hvorfor ikke? Jeg synes ikke, jeg har nok tøj på. Det? Ja. Ej, hvor nederen. Så må du ellers sætte tøj på. Det er fandme ikke særlig service. Det er fandme dårlig service. Ja, det synes jeg også. Jeg tænker i hvert fald ikke på deres omsætning. Overhovedet. Der skal de også på. Ja, så må der piger, der kommer piger nu. Har du tøj på først? Det er meget dejligt, er det ikke dejligt varmt? Det er rimeligt.